Angst er ikke farligt, men alle mennesker kender til angst. Men angst kan gå hen og blive svært belastende, hvis man lider af panikangst, socialfobi, bekymringsangst, stress. Og alt det øh, kan man faktisk lære at håndtere. Og det gør man ved at få en forståelse for, hvad det egentlig er, der blandt andet sker i hjernen. I hjernen har vi et trusselcenter, der hedder amygdala, og det her trusselcenter, det kan faktisk lære, at noget er farligt, selvom det ikke er farligt. Så psykisk lidelse er ofte fejltolkninger. Og det, det handler om, er at afdække de her fejltolkninger, så vi bedre forstår, hvordan amygdala øh, reagerer i de situationer. For det, amygdala gør, det er, at den sørger for, at kroppen kommer i alarmberedskab, så at vi kan flygte og kæmpe, hvis vi er i en rigtig fare. Men hvis vi ikke er en rigtig far, og har mygt, tror, at vi er en rigtig far, så vil de samme ting ske i kroppen rent fysiologisk. En anden ting er også vigtigt at forstå, at vi har en masse livstrækker med os, som er allerede dannet helt i vores tidlige barndom og ungdom, og som kan reaktiveres senere i livet. Og dem afdækker vi også i bogen, sådan at man selv kan lære, når man læser bogen, at spejle sig i de her livstrækker og se, om man har nogle af dem og hvordan man også kan lære at forstå og håndtere dem. Så alt det øh, er med til at forklare, hvad angst er, og hvorfor vi får det, og hvad man kan gøre ved det.